Er det gløgg I laver, eller bare kaffe, eller hvad? Det er bare kakao, den her. Nå, kakao? Så skal vi snart grille pølser. Ja, så skal I grille pølser bagefter. Så er det tid med det. Ja. Vi er lige med at holde motivationen over på hele tiden. Ja, jamen, om ikke andet, så kan de varme hænder. Ja, lige der. Og brød, ja. Det ligner godt også lidt en indianerkrig lige nu. Ja. Hvis de kan fange? Nej. Nej. Altså rota powerbait. Ja. Jo, vildt langt. Var det ikke 3,5 time for... Ej, det er jo lang tid, det er jo et års tid siden, at du kørte. Og der kørte vi med 3,5 og 2 timer og 1 time, men så valgte vi den 4 timer der. Ja. Jeg har fjernet det værste affald nede ved Løsnesbesøen og slagteaffald ved slagtebordene. Og så kan jeg lige gå hjem og afslutte i klækkehuset. Jeg har en bakhavereæg her, og der er åbenbart en hund, hvis æg ikke har været gode. Så der er en hul masse små bløde æg, der skal have suget ud. Vi ligger mellem alle de gode æg. Det er noget rigtig nuller arbejde, og det tager tid. Det er simpelthen en slange med et rør på. Jeg holder fingeren for enden af udløbet af slangen, og så kan jeg styre, hvor hårdt jeg suger. Jeg må selvfølgelig kun tage de hvide, døde æg. Jeg røg lige godt med ud igen. Flere gode, det var lige fordi, jeg lige kiggede et andet sted hen. Så vi lige til det ud igen, sådan. Og så kan jeg ellers fortsætte. Altså sådan en bak her. Ja, hvis den skal være pillet helt ren, så kan man godt bruge en time på den i hvert fald. I dag der fjerner jeg bare alt det værste, så kan jeg fortsætte i morgen eftermiddag. Lige nu der har jeg lidt over 200.000 æg her i det her klækkehus nummer 2. Og hvis man mangler noget at give sig til, så kan man altid gå ned i klækhuset og gøre rent til æggene. Og der kommer flere æg ind endnu. Vi mangler stadigvæk at få æg ind fra nogle sportsfiske foreninger. Det er havørred æg, de kommer med, som vi udklækker her. Både dem op og leverer dem igen som halvårsfisk eller smolt. De kommer snart, de æg også. Så jeg har nok at fiske hygge her.